Yeah, Minecraft. We are back. Vi er tilbage. Med en ny episode. Undskyld. Det var du helt. Jeg står stille. Det er ikke meningen. Nå, okay. Hey, hvorfor har du den rustning på? Og ja, jeg døde jo. Nå jo, nede den der zombie spawner der. Ja, vi lootede en zombie spawner offline. Jeg fandt den other side music, det var sindssygt. Nå. Men som I kan se, så er der sket noget nyt her, men Og jeg har bygget mit hus. ja, lad os se det først. Så kommer jeg lige, og jeg har også lavet stier. Ja, det er nok godt. Kommer lige ind til et grå hus. Og så har jeg lavet chest og crafting til den. Hey, ikke stille mine ting. Det er mit hus. Let's go! så har vi også lavet lidt videre på det hus herovre. Ja, det har vi. Der sker ikke så meget andet end alle fønnesle er blevet rykket op på anden etage. Ja. Selvfølgelig, alle skal jo have et smeltingrum. Ellers er det samme. Hvem er det, der ringer til hvem? Der er nogen, der ringer til mig. Buskerne. Undskyld, seere, men vi kan desværre ikke finde ud af at det her ud, så I må høre det her. Nå. Og så? Skal vi se det nye? Ja, så det her det er det samme som før, men Yep, men heroppe har vi en seng. Og jeg ved, hvad du tænker. Har du brugt en diamond på en jukebox? Men I ændrer mening, når I hører det her. ja, jeg tror, den er kobbelvej, så lad være med at spille mere. God idé. Ja. Så er det bare udsigt herfra. Nej. Min farm skal vist lige... Ja, det kan godt være, den skal hørstes. Så det var det hele, tror jeg. Og så tror jeg har fundet nogle diamanter, da vi var nede ved mobspawneren. Jeg gik jo en anden vej. Vil du med? Jeg har lavet sådan noget af mine. Vent, Steady Harper. Ja, Jeg har, ved du mig? jeg har noget, jeg gerne vil spørge dig om. Ja. Hvad er det? Hernede, jeg kommer lige ned til dig. Og var der var diamanter henne? Og det var sådan længere ned. Vi skal bruge lava, fordi hvis I ikke kan huske det, så har jeg den her diamond pickaxe, undskyld. Og den vil jeg gerne bruge. Hvorfor blev han bare stille? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke noget mere. Hvor skal han hen? Det ved jeg ikke. Ja. Ja, gerne. Hvad laver han? Jeg ved det ikke. Nej.